hurtigt. Hurtigere. Det kan godt blive hurtigere. Det kan godt blive hurtigere. Nå, drenge. Hvor er I på vej hen? Ja, vandrunden, ja. En Carlsen siger, velkommen til vandrunden. Ikke til vandrunden. I vandrunden. Her annoncerer der ingen statuer som overholdende fisk. Velkommen, kære venner. Velkommen i vandrunden. Og nu kommer vi op i bakken på en stålart. Det her, det er bare den lille, skal vi tænke på. Har I noget, I skal fortælle jeres følgere? Noget, I har prøvet i dag? Husk at like og subscribe. Ja, og vi har fået 150 kroner. Ja, 150 kroner. Og dem skal vi købe os til. Og den første, der kommer herhen, den giver vi et snack til. Du køber et snack til et følger, og skal vi... Hej! Tænk på, det var bare den lille. Ja, jeg blev rimelig våd den her gang, faktisk. Og jeg blev også lidt våd. Og jeg tog rigtig våd. Det er mig. Ja, sæt dig ned. Nå, men så kan I jo måske lige bruge tiden, mens vi sejler hen til den næste bakke, på at fortælle, hvad I ellers har prøvet i dag. Ja, vi har prøvet ormen. Hundebrutten og ormen. Ja, ormen den prøvede I med lillesøster. Ja, og så har vi også prøvet blæksprutten. Og blæksprutten har I prøvet, ja. Og måske senere, hvis vi har tid. Og jo set vi kommer hjem og sådan noget. Måske så prøver vi på CTV, og så laver vi også en video der. Ja. Og så på TV. Og man kan godt sidde to. Og vi giver en snack til første følger, der kommer og møder os og tager et billede med os. Og husk at lade os. Nu er vi her næsten. Ja. Og tænk på det der, vi lige kom ned af. Det var kun en lille bar. Prøv at se, det er derovre. Vis det lige far. Der. Det er der, vi skal gå. Er det der, vi kommer ned ad en vild bakke? Ja. Tror I, jeg bliver våd igen så? Tror I det? Jeg håber, I bliver mest våd. Husk at like og subscribe. Og se, det venter. Vi venter lige 2 sekunder først. Vi venter den store. Ja, det er der, vi skal op. Og måske tager jeg hænderne op i luften imens. Det gør jeg. Men det er først, når vi bliver utroligt. Jeg tør imens. Jeg tager lige et sekund. Nu tør jeg. Nu kører vi under en ost. Bakken er cirka lige så høj som den der gren. Så det er en hvis den kun var lige så høj som det der, så var den overhovedet ikke høj. Jeg hjælper lige. Hey. Armene ind, du. Er I klar på det? Prøv at se, der startede jeg sammen. Du skal også filme op ad bakken. Det er lige om det. Au. Det er skubbet lige til den der.
Men nu skal vi... Se nu! Prøv lige at vise det. Det er den, vi skal op af. Vi kører allerede op nu. Der kommer en lille måde. Nej, vi er på en op. Det er fordi, vi skal lige vente på, at de andre er kommet forbi. Vi kan se, når de kommer ned derovre. Først, nu kører vi op. Folk, er I klar? Pas på derude. Ja, kan du se? Ja. Bare træk lige ned. Og det er moden. Er I klar? Er I klar? Vi kan se det der. Armen ind. Så går vi nedad. Woohoo! Ja, det var det i hvert fald. Nå, alle sammen. Hvad siger man så egentlig? Sæt dig ned på numsen. Husk at like og subscribe. Og klik på klokken.